nok ærgerligt. Vi prøver igen. Det var vel nok ærgerligt. Vi prøver igen. Det var vel nok ærgerligt. Vi prøver igen. Hurra, vi går videre! Det var vel nok ærgerligt. Vi prøver igen. All right.
lấy nhỏ kẹo đi, đi thử lấy kìa. Nó lấy nhỏ kẹo đi, đi thử lấy kìa. Yeah.